Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. I dag der er vi på seniorfestival, og jeg skal ud og prøve en masse af de sjove aktiviteter, som man kan prøve her. Så lad os lige kigge på programmet en gang. Nej, det var der ikke. Nå. Jeg har fundet programmet. Så vi skal være med til noget morgengymnastik. Så skal vi prøve noget mælkekasseklatring. Noget wipeout sweeper. Zoo race. Så skal vi også prøve noget soggy paintball. Det tror jeg var det. Så lad os bare komme i gang. Okay, så står vi foran morgengymnastik. Og det tænker jeg, at jeg skal være med til nu. Så følg med. Okay, så er vi færdige med morgengymnastik. Det var mega fedt. Nu skal vi videre til det næste, som jeg ikke helt ved, hvad er. Men må det ikke en fremtidsalbert, det ved. Nu står vi foran soggy paintball, og lige om lidt så går det i gang. Og det vil vi mega gerne være med til. Hov! Hey, hej! Er det ikke jer, der er røgvinderrapporten? Det skal jeg da være med til. Er vi på samme hold? Er vi hernede? Ja. Vi stiller os bare om bagved. Jeg gemmer mig. Det gør jeg også. Det er min taktik. Nogle andre løber end også. Nej, jeg tager ikke noget. Ej! Det er der! Jeg er død, Magnus. Jeg skal lige til at kaste, og så bliver jeg skudt lige på hoften. For Alberte. Jeg kan ikke lide det her alene. Og gemmer sig bag de andre, når hun bliver væk. Hun løber helt ned bag på baglinjen og går ud. Vi var ret dårlige. Blev du ramt? Ja. Ej, vi er maven. Okay, så vi går i gang med endnu en omgang af, soggy paintball. Og vi har allieret os med en fra Magnus' kreds, og så en af Martins venner. Hvad? Har han sagt start? Ah! Så! Jeg synes, jeg gjorde det godt. Så var lidt stille. Dukter, Albert. Jeg prøvede at gemme mig bag Martin. Det var nok en dårlig taktik. Jeg føler, vores hold klarer sig generelt bedre end før. Det er som om, vi har lært noget af det her spil sidste gang. Kom så, Martin! Jeg synes, at vi næste gang skal samle et helt hold af håndboldspillere til det her. Ja. Vi taktikker den. Så! Nej, jeg er ikke den næste! Martin! Jeg bruger sådan en god taktik, der hedder sigt og ikke rammer skidt. Oh. Jeg kunne mærke suset. Godt kæmpet. Nå, jamen så er vi ude. Jeg synes, at anden gang gik væsentligt bedre end første gang. Ja, første gang gik klart bedst for mig. Jeg blev skudt rigtig hurtigt, fordi du dukkede dig. Jeg har haft krigstaktik i valgfag i børnehaven. Det var sjovt. Det var meget sjovt. Og hårdt. Ja. Men jeg smutter nu, så hvis der bliver noget, så ringer I bare, ikke? Jo. Det. Hej. Hej. Okay, lige nu der står vi på en zoo race, og lige om lidt der skal jeg konkurrere mod en af mine venner, som hedder Jan. Og han kommer lige om lidt. Så hopper vi ind. Okay, så blev det vores tur. Ønsk mig held og lykke. Ja, det er godt at være. Det har du også brug for. Jeg skal have den her. Jeg tager den herovre. Ej, den er kæmpe høj. Har du prøvet det før? Nej. Op og ned med røven. Drej på hovedet. Okay. Nemmere er det faktisk. Det er færdig noget. Du siger til, når du er klar. Ja, okay. Er du klar? 3, 2, 1, nu! Ej, nej. Det er jo ikke svært, det her. Jan, det kan man jo ikke. Nej! Jeg tabte. Næsten godt. Det gik næsten godt. Så tabte man igen. Tak for kampen, Albert. Det var dejligt. Tak for kampen. Okay, så det næste, vi skal prøve, det er den her wipeout sweeper. Men jeg er blevet opereret i min ryg, så det tør jeg ikke. Så jeg tænker, vi ringer efter hjælp. Vi ringer til Martin. Hallo? Hej, Albert. Gider du komme og hjælpe? Kan du tro, jeg kan? Jamen, så ses vi. Hej. Hej, Martin, hvor godt du vil komme og hjælpe. Det, der skal ske nu, er, at vi skal prøve det her, der drejer rundt. Så skal man hoppe, og så skal man dukke sig. Og det bliver rigtig dårligt, men den starter nu. Okay. Nej!
Det er mega hårdt, det her. Form til det her, Magnus. Det var mega hårdt. Det er irriterende hårdt. Det så også hårdt ud. Ja. Men du klarede det godt. Tak. Men nu hvor du er her, Martin, ja, kunne du så ikke tænke dig at komme med mig rundt på nogle andre aktiviteter? Jo, det vil jeg gerne. Så lad os komme videre til næste aktivitet. Okay, nu står vi foran mælkekasseklatringen, og vi skal til at ind og klatre lige om lidt. Så vi skal lige have nogle seler og nogle hjelme på. Vil du have den blå? Den matcher næsten bøllehatten. Ja. Safety, fordi jeg kan overhovedet ikke passe den her hjelm. Faktisk. Jeg spænder dig ind. Jeg går i stykker, Albert. Så skal jeg nok ikke have den. Nå, Albert, har du trådt i sådan en sele her før? Ja, én gang i vores sidste klatrevideo. Men I kan jo lige se, hvor meget jeg elsker klatring i vores anden klatringsvideo, som ligger heroppe i Fortnite. Så træd den sele, Albert. Vi har ikke for evigt. Ja, undskyld. Hvor mange skal vi gætte på, hvor mange vi kan få? 10. 10? Ja. Det synes jeg lyder så meget. Det synes jeg er optimistisk. Okay, det vi skal herinde, det er, at vi skal bygge et tårn ud af de her kasser her. Hvor jeg skal op og klatre på kasserne og sætte flere og flere på, og Martin han skal give mig kasserne og så for at løbe væk, når tårnet vælter om 5 kasser. Yes, cool. Ja. Kom så, Albert. Det, jeg kan ikke lide det her allerede. Jo, jo. Ej, det kan jeg jo ikke. Så. Sådan der. Sådan her, og så skal jeg op på den øverste, ja, for jeg kan. Åh, det er ikke rart det her. Okay, en gang til. Men ja, der kan ikke komme kasser ind, når jeg er her, fordi jeg har så korte ben. Så må du sidde op på den næste. Yes! Perfekt. Okay. Okay. Okay, okay. Okay. Jeg er så bange for at falde ned nu. Ja, det er de jeg kan slet ikke lide det her. Grebet har dig. Jeg kan ikke lide det. Du er ikke engang halvvejs endnu, Alberte. Nej, mener du det? Ja, ja. Kom så, Alberte. Ja da. Fedt, mand. Fedt. Kan jeg ikke bare sidde heroppe og være en vinder nu? Ej, mine ben ryster nu. Det går mega godt. Et minut tilbage. Hvor mange kasser har vi? Det ved jeg ikke. 40. Så! Hvad er det? Du spiller tiden. Jamen, jeg vil ikke mere! Godt arbejde. Jeg synes, vi kom. Ja. Jeg synes, vi kom godt efter det. Det er sgu da mega godt gået. Tak for leg. Lad være med at gøre det igen. Det gik meget godt. Vi havde sat 10 kasser som mål, og vi nåede op på 12,5 kasse. Så det synes jeg er godt. Det var, ja, det godt, Albert. Det var også skræmmende og hårdt. På trods af lidt startvanskeligheder. Ja, det gik rigtig dårligt lige i starten. Men ja, så er vi gode. Ja. Så fik vi prøvet en masse forskellige aktiviteter i løbet af dagen. Yes. Tak til Martin, fordi han gerne vil være med. Ja. Nu vil han gerne ud og være lidt mere ude på festivalen, kan man se. Han er klar. Tak fordi I så med i den her video. Husk lige at smide et like. Subscribe. Og tryk, ja, på klokken, så I får en notifikation, hver gang vi lægger en ny video til jer. Og hvis der er nogle idéer til, hvad vi skal lave på vores YouTube-kanal, så kan I enten skrive til os her i kommentaren her på YouTube, eller skrive til os på vores Instagram, Røgvennerrapporten med O. Røgvennerrapporten. Det var egentlig bare alt, vi havde. Yes. Vi ses i vores næste video. Hej.